Jeg er Karen Marie fra Karen Marie Klip og Papir, og jeg vil gerne indlede stjernesæsonen med nogle fantastiske nyheder. Helt nye, det er det jo ikke, fordi jeg har lavet kvillingstjerner. Ja, den første lavede jeg for 8 år siden, og jeg synes stadigvæk, det er noget af det mest fantastiske kvilling. Jeg har lavet et system, jeg kalder Star Quilling System, og det er der rigtig mange mennesker, der har lært at lave kvillingstjerner af. De er stadigvæk lige populære. Men nu har vi lavet en fornyelse, der gør det meget nemmere at komme i gang. Vi har lavet et module tool, der gør, at man får modulerne helt ens hver gang. Og vi bruger den røde kvillingpen til. Hvis man nu gerne vil i gang med det, og aldrig har prøvet før, så har vi lavet et sæt, man simpelthen kan starte med. Det her lærer I lavet de her stjerner. Det er Belinda-stjernen. Det hed den også dengang. Der er kun små variationer fra dengang. Alt værktøj, du har brug for, er der i. Strimler, opskrift, alting. Det er så nemt at komme i gang, hvis du også gerne vil lære at lave de her smukke stjerner. Det eneste, du har brug for ud over det, det er en saks, knappenål og lim. Resten, det har vi kommet i kittet. Så er der kommet noget nyt. Vi har lavet lanterner med de samme stjerner, det er også Belinda-stjerner. Og vi bruger selvfølgelig LED-lys til den, men prøv at se, hvor smukt det bliver i år med stjerner. Der kommer mange flere stjerner end det her, men nu indleder vi sæsonen med Belinda, både som lanterne og som hængende stjerne. Rigtig god fornøjelse med det.